Engbo i Kerteminde tager form. 20 nye boliger til udviklingshæmmede voksne er ved at tage form på Strandgårds Allé i Kerteminde. Fredag den 27. april var der så rejsegilde på de nye boliger, hvor regionsformand Carl Holst var en af talerne. Ja, velkommen til Kerteminde. Velkommen til Rejsegilde. Det her det er en milepæl, vi står overfor i dag. Nu kan vi virkelig se alt det arbejde, vi har lagt de sidste to år. Nu begynder det at tage form. Det ser rigtig godt ud rundt omkring. Den del, vi står i lige her, det er vores nye multirum. Både mødelokale og festlokale og alt muligt andet. Der kommer en skydedør over på et tidspunkt, når vi når så langt. Vi er trods alt ikke så langt endnu, eller dansk boligbygge er ikke så langt. Så jeg skal ikke sige, at vi er heldigvis ikke meget, der kører gravgården. Men jeg håber, vi får en hyggelig time her. Det er sådan, at når jeg lige er færdig med at sige velkommen, så vil Carl Holst sige lidt. Og så vil Per sige lidt fra Dansk Boligbyg, og så vil Søren sige noget for kassearkitekter. Så rigtig hjertelig velkommen til første, eller ikke første spadestik, til rejsegilden i Kerteminde. Værsgo, Carl. Tak. Må jeg også gå? Ja. Ja, det er en rigtig håndværker. Ja, 32 nye boliger. Jeg skulle lige lave her. Ja, jeg er ikke færdig med min tale. Holdt vi en rejsekilde for i Nyborg. Og til den undrende forsamling kan jeg sige, når jeg tager det så erfaren, så er det fordi, sådan er min svigermor også. Så jeg er vant til det. 32 nye boliger i Nyborg. Vi glædede os. Ved den lejlighed, der sagde jeg, nu glæder vi os også til at komme til Kerteminde. Så derfor har jeg beviser på, at jeg har glædet mig til i dag. Og grunden til, at jeg har glædet mig, det er, at vi ret hurtigt efter spadestikket er kommet i gang. Ret hurtigt endnu en gang kan vise, at vi med de 20 split nye boliger, vi har rejsekilde for i dag her, fortsætter udbygningen af den plan, vi har for gode boliger
i Region Syddanmark. Både administrativt og politisk, så er det noget, der ligger os meget på sinde. Både politisk, regionsråd og administrativt med vores nye sociale psykiatridirektør, Jakob, som rækker hånden op der, har vi det fokus, der hedder, at et er jo at lave den her plan. Den bliver først rigtig, rigtig god plan, når vi får den gennemført. Det er derfor, vi er så glade for, at vi kan fortsætte den her udflytning og modernisering af det tidligere strandlænge. Det kan vi have en tilgang til som beboer, det kan vi have en tilgang til som pårørende, som administration, som direktør, det kan vi have en tilgang til som politiker. Vi har hver vores tilgang. Vi ser også nogle gange sådan lidt forskellige på tingene. Men vi får det løst, fordi vi har det fælles ønske, at vi vil det her. I sin hilsen til forårssolen, der skriver Benny Andersen, det er forår, alting klippes ned, der beskæres i buskadser og budgetter. Det er ikke det, vi regner med, vi gør. Det er en anden ting, som jeg glæder mig over i dag. Vi beskærer ikke i budgetter. Vi bruger både i Nyborg og her. I dette forår, der bygger vi nyt. Vi styrker vores sociale institutioner og gør, hvad vi kan, for at de fortsat er attraktive rammer. Attraktive rammer for både beboere, men også for dem, der skal arbejde der. At alle parter har et godt liv, og at der bliver indrettet på en måde, så dem, der skal være der, har det bedst muligt. Og jeg må sige, jeg synes, det er en fornøjelse at se, hvordan det nye Engbo spiger og skyder i vejret. Og så en dejlig dag med dejlig solskinsvejr. Moderne og lyse boliger. Det er det, vi vil have, og det er det, vi får til gavn for både beboere, pårørende og dygtige medarbejdere. Det vil jeg sige mere om, når vi klipper en rød snor og flytter endelig ind. Og jeg var også lidt inde på det i forhold til det, vi havde det første spadestik, som jeg ikke kan huske, hvornår vi havde. Mars. Som vi havde i marts. Var det november? Er det enige om, at mine to chauffører, de er fyret? I kommer. Min pointe er, spadestik er en ting, indvise en anden ting, rejsegilde, det er udover det, jeg har sagt, arrangementet, hvor vi takker så dem, der leverer ønskerne. Ønskerne fra politikerne, fra administration, fra ansatte, fra pårørende, og det er håndværkerne. Siden spadestik til nu og fremad, der kunne vi ikke klare os i forhold til at få den her drøm realiseret uden de dygtige håndværkere. Og det er det, der formål med at rejse gilde. Og sige tak til håndværkerne. Tak fordi, at de har udvist stor arbejdslyst. Tak fordi, de er med til at realisere de ønsker, vi har. Det er det, der formål med i dag. Så glæder vi os over resten. Kære håndværkere, godt gået. Jeg er klar på mandag. Må du heller. Har vi jo hængt op? Ja, men tak for det, jeg var forhåbent. Jeg hedder Per Andersen, jeg er afdelingslærer i Dansk Boligby her på Fyn, og vi er hovedentreprenører på det her byggeri. Og jeg vil starte med at sende en stor tak til Region Syddanmark, fordi vi får lov at udføre opgaven for dem. Og tak til Engbo.
også fordi at vi at vi fik lov til at lave entreprenøropgaven. Ja. Også tak fordi I holder traditionen i hævd selvfølgelig med rejsegilde. Det er en god tradition, og om ikke andet så får man jo ryddet op på pladsen og lagt sten på hovedet. Så det ser godt ud for støvsugt. Så det er en dejlig anledning til at få ryddet op. Ja, ja. Men ellers er det, som kong Karl sagde, en fest for at fejre håndværkernes arbejde. Desværre er der mange håndværkere, der holder fri i dag, fredag. De arbejder mange om 4-dages uge, så vi har ikke så mange håndværkere til stede. Men jeg har jo rygter om, Jørgen, at du laver lidt arrangement for dem den anden dag. Ja. For de var jo lidt utilfredse, at de ikke kunne være her. Men sådan er verden. Men til gengæld er der kommet rigtig mange andre mennesker. Man holder normalt rejsegilde, når sådan de første spæger er rejst på huset, men det gjorde man førhen, men nu i vore dage, så holder man det lige så tit, når der er tæt tag over hovedet, så man står i tørvejr, og der er lidt varme og sådan, altså, vi er blevet mere bekvemme alt sammen. Ja. Vi udfører også som hovedentreprenør Ingbo i Nyborg for Region Syddanmark, og det er vi også meget glade for, at vi har fået lov til det, og at vi kan samarbejde både her og i Nyborg, og at det går rigtig godt begge steder. Vi har et super godt samarbejde med bygherrer med rådgiverne på byggeriet, og i den forbindelse så har jeg sagt tak til Ingo før, vi vil også gerne sige tak til kassearkitekter og tak til Henrik Jensen, som er bygherrens rådgiver på projektet. Det går rigtig godt, der er et godt klima, og det er vigtigt, at man kan snakke sammen om tingene. Det føler jeg i hvert fald, at vi kan. Vi bygger 20 boliger her, har jeg også skrevet. Det er jo et byggeri til voksne udviklingshjem, som I nok ved. Og det går efter tidsplanen herude. Det er jo vigtigt lige at slå fast også. At vi følger tidsplanen, vi er afleveret til efteråret, som vi skal. På trods af, at vi startede herude i 1. december med vandproblemer. Der får mig til, at han har sagt, fordi at vi ligger jo i bunden af en bakke, og alle drænene af havnen bliver hernede hos os. Og da vi begyndte at grave, så var der vand over hele. Så der var lige noget med at få omlagt nogle markdræn og sådan noget, det endte vi for alvor, vi begyndte at bygge herude. Og så kom der en vinter, men det fik vi også til, at sådan at vi holder os på tidsplan på trods af opstartsproblemerne. Det er et spændende byggeri, synes jeg, som passer fint til Kerteminde, med gavlhus, med røde tegltag og så videre. Når man kommer fra Odense side, så synes jeg, at man ser specielt, at det passer godt ind i Kerteminde stil. Jeg synes også, det er et godt kvalitetsbyggeri, vi får lavet herude i fællesskab. Og jeg håber meget, at Region Syddanmark og Ingbo og de kommende beboere får det godt her og kommer til at føle sig godt tilpas. Men frem for alt, som jeg også sagde, så er det jo en anledning til at sige tak til håndværkerne og entreprenøren på pladsen for veludført arbejde. Og det vil jeg også gerne gøre. Og så vil jeg sige, at jeg synes, det er en god kvalitet, der bliver lavet herude, og som jeg synes, vi kan være tilfredse med alle sammen. Og så vil jeg sige, at fortsæt bare i samme stil, så tror jeg, vi får en rigtig godt byggeri ud af det her, som vi alle sammen kan være stolte af. Jeg vil gerne udbringe trefoldigt leve for byggeriet og for håndværkerne. Det længe leve! Hurra! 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 Tak skal du have. Nu er der jo sagt mange pæne ord om det. Men det jeg vil starte med at sige, det er, at vi burde jo ikke holde ét rejsegilde i dag. Vi burde faktisk holde 20 rejsegilder. Fordi det er jo 20 individuelle boliger, der bliver bygget her. Og det, der har været vigtigt for os i planlægningsfasen, det er netop at skabe det her den individuelle bolig til de nye beboere. Men jeg er faktisk rigtig glad for, at det hele ikke går op i tand og fjæs. Fordi som Per også lige var inde på, så har vi en tidsplan, der er blevet strammet lidt op på i forbindelse med, at vi havde de her startudfordringer med vand. Så den er altså stram, men i kraft af en god styring, meget effektiv og meget engageret indsats fra Dansk Boligbyg og håndværkerne, så tror jeg også på, at det lykkes, og det skal I have tak for. Rejsegildet, det er, som Karen sagde, det er jo en mærkedag, og selvom det ikke er ret længe siden, at det var 1. december,
så er det længe siden, at de første idéer kom. Og det har været en meget, meget spændende proces, hvor der har været inddraget ønsker, idéer og viden fra både brugere, faglige eksperter fra plejesektoren og bygherrerne og teknikerne. Og det er dejligt at kunne konstatere, at håndværkerne også har taget den handle op, der er givet det med kvalitet med at omsætte intentionerne i projektet til nogle gode og solide huse. Det skal I alle, der har været med i processen, have mange tak for hjælpen til indtil nu. Og jeg ser frem til, at I til efteråret kan aflevere et byggeri i første klasses kvalitet, og vi kan aflevere det til tiden, så det bliver til en god glæde for de kommende beboere. Så tak for ordet. Jeg tror, det er fordi, de er på en lille.